Aakjær har lovet, at jeg får et billede, han maler. Så han er jo med på ideen om at lave noget af stor værdi, så kan ende med at blive til mange penge til den her gode sag. Og jeg ved, at han er ikke interesseret i, at jeg kommer med 4 Rolex-ure. Det er alt sammen til Ole, det her. Så det kommer ikke til at være sådan en byt, hvor værdien overhovedet giver mening. Hej Ole. Jeg har 3 værker, som skal med på den der museumsudstilling i Italien. Ja. Det er de 3 her. Ja. Og der har jeg faktisk tænkt, at det her, synes jeg vil passe godt. Jeg kalder det A Rose is Still a Rose. Ja. Det er jo hende der er rosen. Ikke? Ja. Og så er det sådan, at selvom man træder på en rose, ikke? Og den måske knækker, så er det stadigvæk en rose. Ikke? Ja. Ja. Det synes jeg faktisk er et fint budskab i den her sammenhæng. Ja. Vi har været ude for i vores familie, at vi mistede Susans søster til kræften for nogle år siden. Og det var fandme hårdt. Ja. Hun var ikke ret gammel. Nej. Og jeg har meget tænkt på hende, da jeg malede det. Og fint. Og så tænker jeg, så kunne det måske give en eller anden mening i den her sammenhæng, at det så er hende, der bliver doneret og kommer ind og gør en forskel. Og så gjorde jeg det, så tog jeg da sådan lidt på ordet, Tobias, og så tegnede jeg den der knækcancerblomst ind på det. Ja. Og så tænkte jeg, at og fordi du nu har opfordret mig til det, så synes jeg, det kunne være sjovt, at du også signerede. Så kommer der ligesom sådan en eller anden ekstra historie ind på værket dernede i noterne. Ja. Det har jeg aldrig gjort før, det her. Det er that's the first. Ej, det er godt. Hold da. Det er bare lækkert. Ej, wow. Det er alt. Det er bare til at, det er slet ikke for varmt.